Når man siger hest, siger man også hund. De to dele hører unægteligt sammen. De fleste hestefolk har også hund. Det betyder, at vi her med vores hundefoder også er på årets hest og rytter. Fire helt fantastiske dage. Vi står og kommer med en snak om foder, så vi er sikre på, at du får det helt rette foder til din hund. Og så står vi med, hvad hedder det, fribilletter til årets Arion Hundedagene på Vilhelmsborg. Tre helt fantastiske dage, hvor alt står på hund, og hvor der også er et stort internationalt voltigeringsstævne.